Hvad så allesammen? Nej. Lige nu sidder vi i toget. Mig og Victor. Altså Victor. Hej. Og han er helt svineriet deromme. Men det vi skal nu, det er, at vi skal til Varde. Fordi vi skal over til en trampolinpark. Og vi har fået lov til at ikke at overnatte, men at være i 5 timer. Det er faktisk meget sjovt, fordi Victor han har aldrig sat sine fødder i en trampolinpark før. Okay, det der sker, det er, at vi lige har kørt fra Middelfart. Og vi skal over til Varde. Jeg tænker bare, vi ses, når det er, at de andre kommer. Hej. Hej, lol, hvor mærkeligt det her. Hey. Hej. Altså, vi vlogger det hele her. Så kører vi på vejen. Keeps having more than twice. Hey. Så er vi ved at være fremme ved City Jump i Varde. Det ligger her. Shout out til Nicolai Damhusen. Hvad så? Vi er inde nu. Det er fedt. De siger, vi har lige fået bestilt pizza, fordi de har været så søde. Eller ham Steffen her, der har stedet. Og inviterer os til pizza og alt muligt heroppe. Og vi må være heroppe i lang tid og alt muligt. Det er mega, mega fedt. Og nu skal vi bare ned og hoppe rundt og prøve tingene og alt muligt. Det er super fedt herinde. Har du noget at sige? Der kommer også nogle andre YouTubere. Jeg tror, Guldborg han kommer og nogle af hans venner. Og I kan nok godt se på mig, at jeg sveder rigtig, rigtig, rigtig meget. Jeg kan ikke finde ud af at skrue. Det er pisse irriterende. Jeg kan bare ikke. Deroppefra, jeg gør. Deroppefra? Ned til gulvet. Nej, det mener du ikke. Okay. Vil du være med? Ja, det er sindssygt. Jeg har lavet funflip op fra gelænderen. Hej allesammen. Status det er, at vi har været her i en time cirka. Og man er allerede ved at være pænt død, og det er virkelig hårdt og alt muligt. Jeg tænker måske, vi filmer sådan en der video, hvor jeg lærer Victor Pasvald at lave et frontflip, fordi det kan han ikke finde ud af. Vi skal fyre nogle fede tricks og hygge os helt indtil klokken 9 i aften, hvor vi skal hjem. Så jeg kommer hjem klokken 12 og sådan noget. Det er ikke så godt. Hey. Det skulle sgu da rimelig blæret, det der. Må jeg lige se? Ej, vi skyder drone der. Det er Phantom 4. Hvor meget koster den? Er en 8-9.000. I dag så skal vi se det her trick, som jeg kalder sliding in to them DMs. Jeg ved godt, det er et vildt trick. Der er forskelligt, og bare så jeg synes, det er bare i det bliver bare meget chill, stille og roligt. Vil du prøve at lave den der trippel? Ja da. Bare en trippel? Ja, bare en trippel. Kom bare lige her. Ja, det er vel sindssygt nok. Okay, sammen, det er meget, meget dumt og uansvarligt. Men vi skal altid lige satse den hele.
Og så er vi Hans Peter herover. Der røg han ned. Nikolaj siger et eller andet. BØH! Det er ret sindssygt. Der bliver rigtig leget herinde med alle mulige sjove spring og sådan noget, men en ting man egentlig ikke må. F***ig grineren og Hans Peter og Guldborg og alle mulige andre, de er her, så det er jo mega fedt. Så er det simpelthen blevet den næste dag. Jeg magtede ikke lige filme mere i går aftes, fordi at der skete ikke så meget mere. Og så var der en hel masse bøvl med alle mulige tog og sådan noget. Men heldigvis kom vi her hjem. Jeg vil bare sige tusind tak til alle, der mødte op til det der arrangement. Det var mega fedt. Og tusind tak til Cityjump endnu en gang, fordi de inviterede os til det her pizza-arrangement her. Jeg vil bare gerne lige sige undskyld, fordi jeg ved godt, at den her trampolinvideo, den var ikke lige så god som nogle af de andre. Men jeg vil bare gøre det kort og godt med at sige tusind tak, fordi I så med. Og husk at smide et like og subscribe. Vi er tæt på at ramme 12.000, og det er sindssygt. Det er så mange mennesker. Ellers så håber jeg, at vi ses i fremtiden. Jeg tænker, at jeg snart laver sådan en tidslinje på Strøget, fordi det kunne være ret grineren. Ellers så må jeg bare have en fortsat god dag, og så ses vi bare en anden gang. Hej hej.